Oh, hejse folkens. Og velkommen til en ny serie i 2016. How to build this. Yay. Okay. Vi tager en screenshot, og det skal vi vist ikke have gjort. Men første episode er, hvordan vi bygger den her trappe. Yay. Jeg er helt vildt glad for det, men folk er glade at bygge et stort hus. Men så tænker jeg, normalt plejer folk jo at bygge sådan en trappe, i stedet en pisse hurtigt, men nu på knappen her. Det første vi starter med er en stor blok. Ja, og den er... Og hvis... Og vi gør lige en os. Redder den, som vi kan se. Hvor stor den er. Fast. Den er... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 gange. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 11 gange 13. Hvor høj er den så? Tænker I, 1, 2, 3, 4, 5 høj. Så ved I, hvordan vi bygger den. Så får vi den tilbage. Men så finder vi midten, som jeg har markeret. Easy peasy. Så går vi her. Vi går 1, 2, 3. 1, 2, 3. Eller hvad? Nej, 4. Så går vi sådan her. Så går vi på den her side også. Det skal være 1, 2, 3. Og så går vi. Der er en blok her. Og en blok her. Så fjerner vi resten. 1, 2, 3, 4, 5. Det er sådan, det skal være. Med fedt. Det her. Undskyld. Jeg vil lige først bygge op det hurtigt. Men så fjerner vi alt det her ind. Det vi har markeret væk. Derude. Det her. Det her. Det lag vi har. Noget lag vi har fjernet. Det tager vi lige væk. Som vi har sådan. Ja. Er I med? Good. Så skal vi jo bare... 1, 2, 3, 4. Kan I se, der er to her? Det er sådan, vi gør. Hvor meget? Så gør vi jo bare sådan, fylder det ud. Du er på sammenligning. Og ja, vi går ned her. Det betyder, at vi kan finde det her lag. Så kommer vi spawn her. Okay, så går vi 5 her. Bada bing. Sådan.
Okay, så gør vi så... Åh, forkert blok. Altså... My fault. Vi gør sådan her. Så gør vi ikke sådan mere. Okay, vi mangler at gøre den anden side. Så gør vi også sådan her. Sådan her. Skal vi tjekke om det er rigtigt sammen? 3. Tre, fire, oh. Ah! Sådan. Det er sådan her, man gør. Så putter vi bare det her. Oh. Jeg kan bruge dem. Den. Hvad anden? Det er sådan, der er lige noget, der er to blok her. En hel blok. Bagefter viser jeg, hvordan, hvordan det ser ud med en anden texturepack. Jeg har... Der er sådan en. Jeg spiller ikke med den nu, på grund af, at jeg vil have lavet den her video. Sådan. Så vil jeg lave den anden, den her side herovre. Så er jeg bare tilbage om bare 2 sekunder. Så bliver jeg færdig med den del. Nu kommer der noget sjovt. Nu skal vi lave det der gildende samme sted. Der, der. Det blok. Helt blok. Half. Oh, hvordan var det nu? Oh, yeah. Half. He. Half. Oh, he.
Så fjerner vi bare de her blokke. Så her kan man også gøre noget. Bare sådan halvt større. Så vil jeg bare lave det, men så har jeg... Så vil jeg lave det. Men så mangler vi jo bare. Så her kan man noget flere ting. Man kan selv få et foto som detaljer. Okay, så kan man også sætte for... Hvor kan jeg lige tage noget græs? Simpel. Så kan man finde midten her, hvis man vil. Ja, for gør lige lidt pænere. Så kan man tage noget vand. Sådan. Så kan man bare lige tilføje det, man vil have ind. Som jeg vil. Græs. Nogle blomster. Og noget, der hedder... Men... Det er faktisk... Tupé. Sådan. Det var det for i dag. How to build it. And see you later, alligators.